Hej og velkommen tilbage. Jeg har i den her video en produkter, jeg har brugt op video. Og den her gang, der har jeg ikke særlig mange produkter i forhold til, hvad jeg normalt har. Fordi jeg tænkte, jeg ville lave dem lidt oftere, fordi så blev de ikke så lange, som de normalt bliver. Fordi jeg bruger lang tid på at snakke. Og jeg tænkte, så gør vi det lige lidt før den her gang. Så jeg har ikke lige så mange produkter, som jeg plejer at have, men forhåbentlig så kommer der bare til at være flere af dem. Altså, de kommer lidt oftere op. Jeg har lige filmet et førstehåndsindtryk på nogle andre produkter fra Makeup Revolution, og jeg regner med, at den video den kommer op her meget snart. I hvert fald efter den her. Jeg skal lige have redigeret den først. Det som sådan nogle produkter, jeg har brugt op videoer, det går ud på, det er simpelthen mig, der viser jer de produkter, jeg har brugt helt op, eller som jeg bare smider ud, fordi at jeg ikke kan lide dem. Og så fortæller jeg jer, hvad jeg synes om dem, om jeg kunne finde på at købe dem igen, og hvad de gjorde for mig. Og jeg synes simpelthen bare, at jeg vil komme i gang. Jeg har det liggende i en pose hernede, så det kommer til at rasle en lille bitte smule. Og jeg griber bare ned i tilfældig rækkefølge. Jeg har ikke sorteret det og starter med hår og så hud og makeup. Det er bare fuldstændig tilfældigt. Det første, som jeg lige hiver op her, det er et par kunstige øjenvipper. Og de har så åbenlyst ikke mere. Det her, det var nogle Katy Perry øjenvipper, som er lavet i samarbejde med mærket Allure. Kan ikke udtale. Det her, det er Colourpop øjenvipperne, og dem her, de var i stilen Kaboom. Jeg ved ikke, om der var andre, men det her, det var bare sådan nogle super intense, fluttery øjenvipper, og de havde sådan nogle små blå hår inde i sig, og det så mega fedt ud. Det var vildt fedt at bruge de der blå, lidt blålige øjenvipper sammen med for eksempel en rød øjenskygge, altså Max Cranberry, eller hvad hedder det, Star Violet. Det så fedt ud. Så jeg kunne godt finde på at købe noget lignende igen, i hvert fald i samme stil. Den her virkelig fluffy, fluttery stil, som de havde. De var så flotte, så voluminøse og lange og wispy, og det var bare... Jeg købte dem ind på Asos, men jeg mener ikke, at man kan få dem derinde længere, desværre. Det næste, jeg sidder med, det her, det er en Garnier Micellar Cleansing Water. Og jeg er normalt glad for dem her, men jeg synes ikke, den her var noget særligt. Jeg kan bedre lide den fra Nivea. Den synes jeg personligt selv er bedre. Jeg købte den her i London, men jeg mener, man kan købe den i Danmark nu. Nede i Matas. Og ja, det ved jeg ikke. Det er bare en rensevand, der tager mig op af. Det sved ikke i øjnene, hvis det kom derind, og jeg fik ikke udslettet irriteret hud af det. Så det er jo altid noget. Men jeg kan stadigvæk bedre lide den fra Nivea, fordi jeg synes, den er lidt mere effektiv. Så... Ja, det ved jeg ikke. Alt efter lige, hvad der er på tilbud, når jeg løber tør, så kunne det godt være, at jeg fandt på at købe den igen. Men ellers vil jeg helst gå efter den fra Nivea. Så har jeg to af dem her. Det her, det er Niveas In Shower Body Milks. Og den ene, det er en helt almindelig, en uden parfume. Og den her, det er med honning og mælk. Den er til normal hud, og den her, den er til tør hud. Den her fik jeg tilsendt, og den her, den købte jeg nede i Tyskland. Og jeg er pjattet med dem her. Jeg elsker dem. Det er... Så meget nemmere, end at skulle stå med body lotion bagefter. Jeg reagerer heller ikke allergisk på dem her, og det gør jeg på rigtig mange af de body lotion, som jeg har brugt. Om det må være body butters eller almindelige lotions, det er fuldstændig meget. Jeg reagerer allergisk på dem. Jeg ved ikke, om jeg bare har super ultimativt sarte ben, det ved jeg ikke. Men selv dem, jeg har prøvet en body lotion fra det der Aderma, tror jeg det hedder. Og det var... Nej, aldrig mere. Aldrig mere. De her, de fremkaldte ikke nogen som helst allergisk reaktion. Altså ingen kløe, ingen knopper, ingen røde mærker, ingenting. Og de er bare så hurtige og nemme at bruge. Du tager bare en lille håndfuld, smør det ud over kroppen i badet, og så kan du vaske af igen med det samme, og du får stadigvæk den her fugtede effekt. Så når du har tøjet med et håndklæde, så kan du tage tøj på med det samme. Jeg synes simpelthen, det er genialt, og det er rigtig godt især til os dovne piger, som ikke rigtig gider at bruge tid på at smøre body lotion på efter badet. Så dem kommer jeg helt klart til at købe igen. Jeg har allerede en med shea butter i gang ude i min bruser lige nu, så den skal jeg ikke have brugt op først. Men helt klart nogen, jeg kommer til at købe igen. Helt klart. Så har jeg et hudplejeprodukt, og den har jeg alle sammen set rigtig mange gange. Det her, det er mit L'Oreal Skin Perfection Serum. Det her, det er et pigmentkorrigerende serum, som skulle hjælpe med at gå ind og udjævne ujævn hudtone, altså så som arvæv, pigmentpletter, hvad ved jeg, sådan noget i den stil. Jeg føler selv, at jeg kan se en forskel med det her. Jeg har haft rimelig mange ar fra urenheder, jeg havde omkring... Januar, februar sidste år, altså 2014, der havde jeg rimelig mange urenheder op i panden, og det var ret slemt. Og det hjalp den her på, følte jeg. Altså, jeg følte, at jeg var sluppet af med mine urenheder, og fundet en rutine, der passede, så begyndte jeg at bruge den her, og så kunne jeg mærke, at det ligesom
Altså, det tog selvfølgelig lang tid. Det er jo klart, det kommer ikke bare lige sådan. Men jeg følte, at jeg hen over en periode, måske efter de første 3-4 måneder, så begyndte jeg at kunne se, at det forbedrede sig op i panden. Altså, at pletterne blev mindre. Altså, de ikke var så synlige. Nu har jeg selvfølgelig også fregner, så det er en lille smule svært for mig, sådan at kunne sætte en finger på, hvad der er hvad. Men jeg følte, jeg så en forskel, og jeg er super glad for det. Jeg er på vej igennem min tredje af dem her nu, og jeg har også en backup liggende over i skuffen, fordi jeg kan også tåle det uden problemer. Så har vi også igen en god gammel kending. Det her, det er min Rønsbøl Rescue Cream. Og det er noget, jeg især bruger om vinteren. Og det er fordi, at jeg kan godt få det der kuldeeksem, tror jeg, man kalder det. Altså hvis luften den er virkelig, virkelig tør og kold, så får jeg store røde plamager på kinderne. Og det bliver så slemt. Det er grimt, det er tør hud, det er ujævn hudtekstur, og det er rødt, og det er bare forfærdeligt. Det her, det afhjælper det. Men det eneste, jeg har prøvet endnu, så kan det her afhjælpe det eksem, jeg får. Og det er jeg simpelthen så glad for. Jeg har vist før, hvordan min hud kan se ud, når jeg får sådan noget eksem, men jeg indsætter lige et billede her, sådan, så I kan se, hvordan det ser ud. Og jeg får det ikke, når jeg bruger det her, og hvis jeg får det, så tager det her det væk igen. Altså, det går selvfølgelig et par dage, det er klart, men det hjælper på det. Det hjælper rigtig, rigtig meget på det. Ikke det mest fugtgivende i verden. Man kan godt finde federe cremer eller andre fugtgivende cremer, som gør et bedre job med at fugtgive huden, men lige til at berolige irriteret hud, der er det her min absolutte yndlings. Så har jeg en puder, og det her, det er en Gosh BB powder. Jeg har faktisk brugt den her op for lang tid, siden jeg bare glemt at vise den. Der er stadig rundt i kanten her, men jeg kan ikke få det brugt. Altså jeg kan ikke få dækket min børst ordentligt med det, og så ved jeg ikke rigtig lige, hvad jeg skal gøre. Så nu ser det bare, som om jeg har brugt den op. Jeg har nummer 2 i gang. Jeg bruger den flittigt. Det er min yndlingspuder. Den har vundet 2014 favoritpuderen for første gang. Og det er en fantastisk puder. Jeg elsker den. Jeg synes, den er så god. Også en varm anbefaling til nybegyndere. Også til mig. Selvom jeg har fedtet hud, så føler jeg ikke, at den er alt for for glødende, når man har kommet den på. Altså, den tager det værste shine, men efterlader stadigvæk lige lidt liv i huden, uden at man bliver helt flad, ligesom for eksempel Rimmels Stay Matte puder gør. Så det her, det er min ultimative yndlingspuder, og jeg kommer også til at købe den igen, når den er løbet her. Så har jeg en neglelak, mere specifikt en topcoat. Det her, det er Sechevit, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, det var så lige meget. Men det er den her, og jeg kan ikke ikke få det sidste ud, og selv hvis jeg kunne, så er den simpelthen blevet så tyk nu, at der er ikke mere at komme efter. Jeg køber den igen, det gør jeg, men jeg gør det ikke lige nu, fordi vi begynder at gå ind i højsæson igen nede på arbejde. Det vil sige, at vi kommer til at få flere gæster, og det vil sige, at jeg også kommer til at få mere at lave, og det betyder så, at jeg ikke må have neglelak på arbejde. Så jeg kommer til at købe den igen, men ikke forløbig. Jeg elsker den her topcoat. Den er så hurtigt tørrende, den er super duper her, mega meget glossy. Og så synes jeg personligt, at den får min neglelak til at holde i længere tid, kontra hvilken som helst anden topcoat, jeg har brugt. Jeg har brugt for Essie, jeg har brugt for Revlon, jeg har brugt for alle mulige andre sjove mærker, men jeg synes stadigvæk, at den her den gør det ultimative bedste job. Helt klart. Så den kommer jeg til at købe igen. Og nu kan man heldigvis købe den nede i Matas langt om længe. Sandsynligvis til overpris, det ved jeg, men ellers så køber jeg den bare på nettet, det er fint. Så er der en enkelt ting tilbage, og den her gang er det ikke et sæt. Den her gang har jeg kun den her. Det her, det er min Desert Essence Coconut Conditioner. Jeg har også min shampoo et eller andet sted. Jeg har i hvert fald brugt et sæt op, men jeg kan ikke finde den. Jeg kan ikke finde min shampoo, jeg ved ikke helt, hvor pokker jeg har gjort af den. Men igen, det her, det er mit ultimative yndlings shampoo og balsam sæt. Det vejer ikke mit hår ned, det gør det ikke ekstra fedtet, det tør det ikke ud, det efterlader ikke mit hår med en masse frizz, det får det gjort rent i første hug. Den her balsam er super, super nærende for mit hår også. Jeg har forsøgt mig med almindelig shampoo og balsam, men det fungerede bare ikke. Jeg har brugt det her religiøst i over et år nu, og jeg går aldrig nogensinde tilbage til noget som helst andet, tror jeg. Det er sulfatfrit og silikonefrit også, så det er ikke usundt for håret. Det er ikke bare sådan et se sundt ud sæt, det er, de hår er faktisk sundt sæt. Så det her, det er i hvert fald en klar, varm anbefaling fra mig af, især hvis du har tørt hår. Jeg har rimelig tørt hår, jeg har meget hår, jeg har tykt hår, men jeg har også tørt hår. Og det gør en kæmpe stor forskel for mig at bruge det her. Jeg elsker det her sæt. Jeg køber mit på iHerb, det er en amerikansk hjemmeside, og jeg skal nok linke til det nede i beskrivelsesboksen. Hvis du køber et sæt, altså en shampoo og en balsam, så kan du godt få det igennem tolden uden problemer. Men køber du for mere end 80 kroner, så kan du godt blive taget, det vil jeg lige hurtigt sige. Til jer, der ved, jeg ved, I kommer til at spørge.
Og det var faktisk det for den her video. Den var super, super hurtig, super, super kort. Og jeg håber, at det lige var et frisk boost for nogle af jer, der sidder derude og føler for at se en lidt kortere video. Jeg ved, jeg tit lægger lange videoer op, men jeg tænkte, nu vil jeg prøve at gøre noget nyt. Så det forsøgte jeg mig med. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne lide den, så husk at give mig en tommel op. Har I spørgsmål, kommentarer, hvad ved jeg, så spørg nede i kommentaren, så skal jeg nok vende tilbage til jer. Husk også at tjekke beskrivelsesboksen for alt muligt andet sjovt. Der står en masse spændende ting dernede. Og indtil vi ses igen, så må I passe rigtig godt på jer selv. Hej hej. Jeg har faktisk også lige hurtigt et spørgsmål, fordi nu hvor jeg har lavet så kort en video, så vil jeg lige hurtigt tilføje lidt til sidst. Jeg har i lang tid nu samlet ind til at kunne lave et giveaway. Jeg har lavet et giveaway i mine 2 år som YouTuber, og det synes jeg er for dårligt. Så nu har jeg samlet en hel del. Jeg vil bare lige høre jer ad om, hvad I er mest interesseret i. Om der skal være én stor pris, eller om jeg skal dele den op i måske 2 eller 3 lidt mindre, sådan så flere har en mulighed for at vinde. Det vil jeg godt lige høre nede i beskrivelsesboksen. Jeg poster 2 kommentarer. En til en stor pris, og så en til flere små. 2 eller 3. Og så må I lige like den kommentar, som I er enige med. Altså den, som I godt kunne tænke jer. Det tænker jeg, det er den nemmeste måde at gøre det på. Sådan en lille slags afstemning nede i kommentaren. Og så flytter jeg ind i en anden video og laver det giveaway der, når jeg er klar til det. Men det var bare lige hurtigt det, jeg ville spørge om, fordi det synes jeg, det var rimelig relevant. Så ja, det var i hvert fald bare det for nu. Vi ses!